I flere år var hun besat af den unævnlige K-R-E-F-T. Og hvis man kom til at sige kræft, shit, shit, 7, 9, 13. Mormors bryster var blevet gigantiske. Du ved, for mange hormonbehandlinger. Så en dag skulle de væk. Hun kunne jo få kræft i et af dem før eller siden. Da de var blevet fjernet, var det et fast ritual at blive inviteret ind på soveværelset for at se på dem.